Det her det er et af mine absolut yndlingsbilleder af Peter Doig, og det er det, fordi det er så malerisk. Man kan godt se, hvad det forestiller. Det er en bred og en flod, og der er en politibil, og der står en mand. Og det er jo så tydeligt, at det er, har filmisk forlæg eller fotografisk forlæg. Det har hans billeder altid. Han bruger foto, og så tilsætter han følelse eller intuition, og så ender man et helt andet sted. Men det er jo primært et maleri med helt ufattelig meget malerisk energi og enorm dybde. Og jeg kan fortælle sådan en lidt sjov historie. Da vi skulle sætte lys på billedet, så synes man jo instinktivt, at man skal have mest muligt lys på, så folk kan se billedet. Og så satte vi meget lys på, som man må, og så skete det, at alt det her i midten blev fuldstændig hvidt, og man kunne ikke se det andet. Så tog vi lys af og af, og pludselig, da vi endte på et meget lavere lysniveau, så kom det her meget, meget mørke felt frem hernede, og det mørke felt deroppe, og da kunstneren selv kom, var han helt vildt overrasket over, hvor malerisk billedet var, fordi han er vant til at se det med for meget lys på. Og det, synes jeg, leder til en helt simpel pointe omkring maleri, som man tænker på, når man går igennem hele udstillingen. Nemlig, at i vores kultur, så er vi jo vant til at aflæse billeder. Det billeder, det er sådan en slags information, vi aflæser. De er på nettet, og de er i aviserne hele tiden. Og vi aflæser informationen, men med Doigs billeder og med maleri, der indlever vi os i dem. Og det er et helt andet arbejde, øjet kommer på. Og derfor vil man på Louisianas udstilling for eksempel se, at mennesker går ikke igennem den her udstilling. De sidder foran de her billeder, eller står foran de her billeder, og fordyber sig i dem. Og det er selvfølgelig den fordybelse, det er den forestilling om billedet, som i virkeligheden ser skarpt på vores tilværelse, fordi det er uskarpt. Det er den, der er så fascinerende ved maleri. Og det er den, som i særklasse er udfoldet hos Peter Doig i Echo Lake, som hænger på Tate. At træde ind i Peter Doigs billedverden, det er at komme ind i sådan en drømmeverden, et drømmeagtigt univers. Han har selv beskrevet, at billederne hos ham, de melder sig i det der mellemfelt, mellem, hvor man er vågen og lige ved at falde i søvn. Så sker der et eller andet underligt. Og det kan man se på billederne selv. Et sådan gennemgående træk ved dem, at det handler meget om spejlinger. Der er ofte ting imellem dybden og os, sådan, det er ligesom skidt på linsen eller noget på ens øje, og så opdager man, at det i virkeligheden er sne eller grene. Så det handler jo på mange måder om, at maleriet er et medium, hvor det tager tid at komme ind igennem det. Det er faktisk, at se på billeder af Peter Doig, er faktisk ligesom at rejse. Mange af dem handler også om rejser, så mange af billederne handler altså om det, som vi udfører foran dem. For eksempel i billedet her, Reflection, What Does Your Soul Look Like? Vi ser en person, ja det gør vi så ikke, fordi han er der ikke. Man ser kun benene, og så ser vi hele refleksionen, hvor han er væk. Og vi står og kigger på det der og opdager, at måske laver vi det samme. Vi kigger på det her billede for at finde ud af, om det skulle være et spejl af os. Det er egentlig så mærkeligt med Peter Doigs billeder, fordi de er jo så intense, og man bliver ligesom suget ind i dem, og så alligevel så udvider de vores verden. De gør vores verden meget større, de genfortryller verden. Og det er også en pointe hos ham selv, og som på en måde er en beskedenhed på billedets vegne. Han siger, de her billeder, de kommer jo fra tilfældige fotos, jeg har klippet ud, og så min følelse for stedet, han har boet i Trinidad i mange år, og så bliver det til et maleri, som er super intenst, og så overtager beskueren det her maleri og gør det til sit. Og så opstår der endnu andre billeder. Og hele den her forskydning, altså fra foto til maleri, til beskuer, til nye billeder, det er Doig selv meget optaget af. Han er ikke særlig forfængelig på sine billeders vegne. Det er sådan en slags erkendelsesmaskine, han tilbyder dig. Gå ind og kig på det, føl, se, erindre, gør hvad du vil. Og pludselig opstår der et andet billede, så man får et billede med sig hjem, selvom det bliver på Louisiana.